I 2004 nægtede Forfatterforeningen PEN at optage Lars Hedegaard som medlem. Det fik Hedegaard til at stifte Trykkefrihedsselskabet, der skulle beskytte ytringsfriheden og det frie ord. Men i 2009 sagde Hedegaard så i et interview, optaget med skjult kamera, at muslimske mænd voldtager pigerne i deres egne familier. Han er tydeligvis en ekstremist. Han associerer sig med fascister og advokerer for vold og burde forbigås af anstændige mennesker. Lars Hedegaard. Altså, nu må jeg for det første sige, at det der interview, som du viser, er et falsum, som er lavet af den hemmelige tjeneste i Rusland, Ukraine. Det er jo også det, du skriver i dine bøger og dine artikler, og det, du siger i dine taler. Du er tydeligvis racist og ekstrem. Det er rigtigt, ja. Og du sammenligner danske folkevalgte politikere med kollaboratører under 2. verdenskrig. Ja. Du skriver også, at Barack Obama bruger millioner på at manipulere med sin fødselsattest, fordi han ikke vil have afsløres i at være muslim. Ja. Altså, jeg tror fandme ikke på, at Barack Obama er muslim. Jeg er meget kritisk om, at jeg tror sgu ikke, han er muslim. Tror du, han er muslim? Ja. Det kan ikke være med at opfatte som andet som en sammensværgelse, det her. Er den også det er ikke en sammensværgelse. Nej, det er ikke en sammensværgelse. Der sidder 40 statschefer og underskriver et dokument om at overtage magten i Vesten, Europa, Danmark gennem masse indvandring, tilflytning. Jamen, det ligger i selve islams ideologi, og sådan er det. Hvem er de? Det er islams hellige skrifter, det er Koranen, det er hadithen, det er shariaen. Kender du den her bog? Den hedder Sions Vises Protokoller. Ja. Det lyder grangiveligt som fuldstændig det samme, som du påstår om muslimerne og islam. Ej, ved du hvad? Altså, du har ikke mareridt og drømmer om det? Jeg tror, jeg har haft et mareridt. Det lyder jo helt i vejret, Lars Hedegaard. Du har gang i noget, som simpelthen er løbet helt af sporet. Altså, hør nu her. Det er mig, der er blevet skudt på. Okay, men hvad så med i Danmark? Hvor mange muslimer i Danmark vil du kategorisere som egentlige fjender? I Danmark? Det ved jeg sandelig ikke. Men er de i Danmark? Ja. Hvorfor inviterer I tydeligvis ekstreme mennesker til at tale for Trykkefrihedsselskabet? Jeg mener ikke, det er ekstreme. Mener du ikke, at Flams Belang er ekstremt? Nej, det er det ikke. Nej, overhovedet ikke. Mener du ikke, det er ekstremt? Nej, totalt ude på overdrevet? Nej, jeg mener ikke, det er ekstremt. Noget andet, som jeg synes lyder helt kukuk, Lars Hedegaard, siger, at mange af vores institutioner allerede er blevet dimificeret, altså islamificeret. Mm-hmm. Også Danmarks Radio med det her, hvor jeg arbejder. Jeg er ked af at skulle sige det, men Så vores politikere, vores grundlæggende demokratiske institutioner, viden, medie, politik, er simpelthen islamificeret allerede. Det er rigtigt, ja. Din kilde, Lars Hedegaard, for at påstå, at der sad 40 muslimske statschefer i starten af 80'erne og planlagde en masse indvandring, der skulle overtage magten i Europa. Det er én mand. Det er da ikke det er en serbisk krigsforbryder. Den eneste kilde. Nej, det passer ikke. Det er det. Det er den eneste kilde, der er i din bog. Jeg har læst den erklæring fra Mekka, og der står ikke noget som helst om en mission om at overtage Vesten. Magten i Vesten. Det er godt, så hvor har du det fra? Jeg har læst erklæringen. Og... Der står ikke noget, men nu sidder vi altså her, og du overlevede gudskelov attentatet, og du har fortalt, hvad du tænker om verden, der er siddet op. Tak fordi du kom. Kukuk.